Flere børn og unge end nogensinde føler sig tynget af livet. Det kan være forskellige ting, som de slipper rundt på. Men fælles for dem er et forventningens pres, som kan være svært at bære for et ung menneske. Hos SF ser vi det som en af vores tids største udfordringer. En kæmpe opgave, som vi kun kan løfte sammen.